Vi har den fornøjelse at kunne byde jer velkommen her til vores tandjubilæum, som vi har den 25, eller den 1. november. I den forbindelse vil vi gerne vise jer en rockopera. Det er nogle unge mennesker fra hele kommunen, som er smadret gode til at synge og spille teater. Vi glæder os meget til at vise det for jer. Det hedder Tandrock. Rigtig god fornøjelse. Hej med jer, der til stede her. Vi vil godt synge lidt opera for jer. Det handler om en fyr, der hedder Kai. Han kommer her og præsenterer sig. Han bor på landet alene med sin mor. Derude hvor kun græsset gror, så venner er der ikke alt for mange af. Derfor keder han sig hver eneste dag. Kajs mor, hun er blevet skilt fra sin mand i fjor. Nu har hun kun Kaj, så det er klart. De hygger sig sammen og har det rart. Men nu har Kajs mor fundet sig en fyr. Et glad og romantisk eventyr. Så nu er der ikke mere brug for Kajs hjælp. Han kan bare få lov til at passe sig selv. Vores lærer, der underviser i faderorientering, noget vi kan lide. Vi lærer netop nu om tænder og kost, noget som angår alle os. Opera, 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 opera. Og her så de andre, vi viser dem i flæng. Men uden alle dem var det hele ingenting. Passer lys, og andre synger kor. Hvor operastab, den er temmelig stor. Hej med jer, der er til stede her. Nu begynder vores opera for jer. Vi starter med en film om Kaj og hans mor. Den foregår på landet, hvor de bor. Lidt uden for den store by i den hyggelige landsby, bor Kaj sammen med sin mor. Kaj! Kaj! Du skal op! Kaj, du skal op nu! Du skal i skole! Åh, nej. Jeg gider ikke. Kaj, kom så. Okay. Okay.
Hej, Kai. Nå, det var godt, du kunne komme op nu. Ej, hvad skal jeg kalde mange gange på dig, hva'? Det er hårdt, det her. Ja. Nå, det var ikke så godt. Så er det godt, vi skal have noget morgenmad nu, ikke? Jo. Det er det. Se, nu får du lige noget kaffevogn op på her, ikke? Så. Det er jo også utroligt, så træt du er. Du må prøve at gøre det lidt mere umage med at vågne, når jeg kalder, ikke? Jo. Godt. Lige for små nogle mader til dig her. Mm. Hvad skal du egentlig lave i dag? Vi skal have orientering. Nå, har I sådan noget specielt, I skal lave i orientering i dag? Ja, jeg skal fremlægge nogle tænder. Mm, det lyder da spændende. Det gør jeg da. Jeg vil nok hellere smøre tre mader til dig, fordi ellers bliver du jo ikke mæt. Har du, skal jeg have noget at stå imod med, ikke? Godt, så må vi se at få dem over på din tallerken her. Det bliver jo spændende. Synes du selv, det er spændende at skal over og høre om tænder? Ja, ja. Værsgo. Godt. Har du ellers sovet godt? Ja, sådan. Ja? På lidt ting, vi ser. Ja, hvad var det, du sad og hang op efter? Lektion. Så sent, så du kunne blive så træt. Lektierne. Lektierne? Ja, man har også nogle lektier for efterhånden, når man kommer op i din alder, ikke? Jo. Ja. Det er rigtigt nok. Men altså, ej, klokken er godt nok blevet mange nu, Kai. Men så må skynde os. Ja. Jo. Så du må lige se at få spist noget mad, så du kan blive frisk til at komme over i skolen til orientering, ikke? Jo. Mm. Okay. Franskbrød med sukker og syltetøj er Kais yndlingsmorgenmad. Han bliver rigtig forkælet. Hans mor sørger altid for, at han får det at spise, som han allerbedst kan lide. Nå, Kai, må så blive færdig. Se, nu kommer du afsted, ven, fordi ellers så kommer du for sent, lille ven. Ja? Jo. Helt godt. Jeg håber, jeg sørger mig, at I hører noget godt over i orienteringen. Ja. Ikke? Så er jeg spændt på at høre om det, når du kommer hjem. Jo. Ikke? Jo. Det er godt, Kai. Nå, det var godt. Så, Kai, kan du have det godt, lille ven? Ikke? Ha' det godt, Kai. Kom nu godt i skole. Godt. Hej, hej, Kai. Hej, hej. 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 Du lugter af helvede. Jeg lugter i hvert fald ikke så meget, som vi har fået. For at spise dig så godt, Kar. Det kan du ikke. Det er der i hvert fald det, det meningen om. Han skulle spise alt dit sukker med, han skulle fortælle det først. Nej, skulle du først fortælle det? Ved du hvor ej, jeg kan lugte det helt herhen. Hvad med at hvorfor fanden er jeg så efter mig? Du lugter, så lige bunden sammen, bror. Det er hårdt og ro.
godmorgen. Nå, du kommer som sædvanligt for sent. Vil bilen ikke starte, eller hvad? Vi har i de sidste par uger arbejdet i grupper med emnet tandpleje, og i dag var så lidt, at vi skulle høre de forskellige gruppers fremlæggelse. Det er meget kedeligt. Altså, hør nu her. I skal jo snart op til eksamen. Vi kan altså ikke nytte noget af alt det der. Den kommer der altid med. Vi gider ikke gå til eksamen. Så har vi arbejdet med det 14 dage. Hvorfor skal vi så fremlæggelse? Kom så op, lille Kaj. Det er dig, der skal starte. Kom så, Kaj. Se at få det overstået. Tryll op med dig med. Hvor er det så meget, du skal starte? Tykke Kaj! Tandskifter vi begge tænder ned, men det vi kalder det blivende tænder, som ses her. De færdige med tandskiftet i omkring 14 års alderen. Når vi er færdige, har vi i alt 28 blivende tænder. De sidste tænder begynder at blive frem i 11 års alderen. De kaldes blisterens tænder. Det er dog ikke hos alle, de kommer frem, selvom de er der. Hvis de gør, har man cirka 32 blivende tænder. Så lidt om tandens opbygning. Tanden kan bygges op i to, nemlig krone, som ses i munden, og roen, som sidder under tandkødet. Kronens emalje, det er det yderste hvide på en tand. Det er det hårdeste på en menneske. Under emaljen kommer tandbenet, som er lidt blødere, og inderst inde sidder nerven, som består af blodår og nervetråd. Nerven går helt ved rodspidsen. Rodens yderste lag kaldes rodsement. Roden sidder fast i kæbeknoglen. Er nogen spørgsmål? Det var godt, Kaj. Så tror jeg, det er roligt. Jeg skal fortælle om, hvordan man får huller. Der skal være to ting til stede, før et hul opstår. Plaks og sukker. Her er et billede, hvor plaks graves af. Plak er et andet ord for bakteriebelægninger. Her er et billede, hvor plak er farvet rødt. Hver gang man spiser noget sukkerholdigt, omdanner bakterierne i munden straks sukkeret til syre, som opløser emaljen. Syren vaskes væk af spyttet i løbet af et kvarters tid. Men småslikker man hele dagen af tænderne i konstant syrebad. Og så er der meget stor risiko for huller. Plak gemmer sig bedst langs tandkødet mellem tænderne og i fugerne i kindtænderne. Og det er derfor det meste har huller. Ole, hvad er det rundt sort for noget? Det er betændelse. Og hvad er det gør? Det er kommet, fordi hullet er blevet så stort, at der er gået betændelse i naven og på rodspidsen. Åh, det må gøre ondt. Ja, hvis der ikke er flere spørgsmål, går jeg videre. Her er et billede, hvordan et hul kan se ud i begyndelsen. Hvis et hul får lov til at blive rigtig stort, kan det komme til at se sådan her. Og her er et billede, som viser mange huller. Det ses heldigvis ikke så tit mere. Det er rigtigt nok, at jeg har mange huller, men i stedet for at hjælpe mig, kunne I tage og hjælpe mig lidt? Ja, jeg synes faktisk også, det er for dårligt, vi er efter ham hele tiden. Han er selv udenom det. Han nærer sig altid ind, og han lugter. Jeg er enig med Lisbeth. Tænk nu, hvis du var en af os, der altid blev drillet sådan. Jeg kunne ikke tage det. Jeg vil godt synes, at I fanger om, at der er mange huller. Ja. Jeg må sidde ned, når de andre
Godt, så næste gruppe, det er Lisbeth. Jeg vil fortælle om, hvordan tænderne sidder fast. Det vi ser i munden er jo kun det øverste af tanden, nemlig kronen. Rødderne sidder fast i kæbeknoglen, som er dækket af tandkød. Faktisk kan man godt bevæge tænderne en lille smule, og det er fordi, at der imellem tænderne og knoglen sidder nogle små tråde, som kan sammenlignes med elastikker. Uden på knoglen og et lille stykke op af kronen sidder tandkødet. Imellem tanden og tandkød er der en lille lomme, som er cirka på 3 mm dyb. Disse lommer kan være et godt gemmested for plak. Jeg tror, det er dig nu, der skal fortælle om sunk tandkød. Sunk tandkød er lyserødt. Det slutter stramt om tanden, og det bløder ikke, når man børster tænder, som ses her. Ved tandkødbetændelse vil tandkødet være rødt og hævet, og det vil næsten altid bløde ved tandbørstning. Årsagen til betændt tandkød er bakteriebelægninger, også kaldet plak, som får lov til at sidde langs tandkødskanten. Sådanne bakteriebelægninger vil kunne optage kalk fra spyttet og blive til tandsten. Hvis tandsten ikke fjernes, kan man risikere at få paradentose, som ses her. Men jeg ved, Lisbeth har haft tandkødsbetændelse. Er det ikke også rigtigt, Lisbeth? Jo, men det er væk nu. Ja. Hej Birte. Hej Lisbeth. Har du ikke tid til at lige kigge på mig, fordi mine tænder, de har det ikke så godt. Det gør ondt i heroppe i mit tandkød, det bløder hver gang jeg børster dem. Ja, det kan du tro. Så altså, jeg har haft ondt inde i en uges tid nu, og det generer mig faktisk ret meget. Ja. Så til, hvis du lige gør at kigge på mig. Det kan du tro, Evi. Okay. Så kan du over stolen. Skal du se, jeg lægger lige stolen nu først. Ja. Bløder det meget? Ja, når jeg børster, så bløder det utrolig meget. Og jeg kan faktisk ikke børste ud, at det bliver meget op. Ja. Det er samme tid, at de kan ordne sig alligevel. Og jeg kan godt se, at det gør ondt. Det er meget rødt. Jeg begynder sgu da ikke at børste tænder, fordi jeg hører, om det er pis. Hvad, du bliver lidt mere lækker, hva'? Ja, jeg er lækker. Åh, hvem siger det? Hvad optimist. Karina, er det ikke rigtigt, når du skal ud med din ven Peter, så børster du dine tænder en ekstra gang og rærer dit hår lidt mere og sådan noget? Det rager ikke dig. Fortæl nu, Karina. Nej, jeg vil ej. Åh, kom nu. Idiot, jeg vil ikke. Så gør jeg det. Ej, så vil jeg hellere selv gøre det. Peter, prøv
kaffe, Gitti. Selvfølgelig børste jeg dig tænder. Det var da bare noget, jeg sagde for at provokere det, jeg sagde før. Godt fortæl dig, Frederik og Jammer, diskotek i lørdags. Der fik vi fat på et skår. Troede vi. Og det viste sig, at hun stank ud af munden som et svin. Men garanter ikke børste tænder i ugevis. Det var så ulækkert, at Frederik og jeg havde en sang om det. Synes jeg altså, du er enormt dum nu. Og Kar, tror du virkelig altid, det er lykken at have et gebis? Det skulle da være dårligt ved det. Prøv lige en gang at se på den mand her. Jeg kan da ikke se noget. Nej vel, men han har ikke noget gebis. Det er knækket. Ja, det er ikke fedt og fikst. Du måske stadig have gebis, hva'? Og Kar, du kan heller ikke spise karameller uden at hænge fast i gebisset. Det var ikke så smart, vel? Min onkel kan heller ikke spise franskbrød med birkes.
fordi birkeskornene sætter sig fast under de forlorene tænder. Ja, jeg hører dig i gamle dage. Der var det normalt at få et gebisse, når du blev konsumeret, og nu får man stævanlæg. Ja, så vil jeg nu hellere have stævanlæg. Et gebisse er faktisk lige så dyrt. Forleden dag fortalte dig jo mig om en dame, der havde tabt sit gebisse. Nu skal I bare høre. Se, der er den gamle dame. Det ser ud som om hun er snot forkølet, og hun går rundt sådan med lomtørklæde op foran næsen, hva'? Men det kan se ud som om hun går og leder efter noget. Hvad må hun lede efter oppe i bycenteret? Der er jo, hov, bang, lige ind i damen. Nej, siger Dario, du er nok rigtig forkølet, hva'? Nej, siger damen, det er meget værre. Jeg har nemlig tabt mine tænder, forstår du? Det er altså frygteligt. Jamen, jeg kan da godt hjælpe dig med at lede efter dem. Ved du, siger damen. Jamen, så leder du der, så leder jeg her, ikke? Nej, siger Dario, der er de dine tænder. Juhu, siger damen. I det samme kommer en bandit op ad trappen. Hvad så, der ligger nogle tænder? Dem kan jeg da godt bruge. Ha, det er meget sjovt at have. Hov, se, der er jo en bandit, der tog mine tænder. Nej, siger der jo. Efter ham. Kom så hjælper jeg dig. Så løber de i alle butikkerne op i centret for at finde banditten. Hov, der er han jo, siger der jo. Nej, siger damen, det er alt for farligt, der er jo. Nej, jeg bliver her. Det klarer jeg, siger der jo. Bare rolig, dame. Rystebæle, tænker damen. Banditten får øje på dig, og dig, han siger, hit med dit gebis, jeg er ikke gebis, siger han. Jeg så set, du tog den gamle dames tænder derude, det gjorde i hvert fald ikke, så puster dig jo så op, spiller med musklerne, tøm dine lommer. Ja, se, hvad sagde jeg, der er jo gebisse, kan du så lade være at gå og stjæle andre menneskers gebis, hva? Ikke, så skal jeg komme efter dig. Åh, tak skal du have. Åh, den gamle dame bliver så glad. Kysser dig jo hele hovedet. Tak, selv tak, siger dig. Skulle det være en anden gang? Vinke, vinke. Åh, tralulla, lulla, nej. Åh, Kajs mor vil da nok besøg. Hej, Arne. Hej, hvor var det hyggeligt, du kom. Sig. Men hun nu har husket at smøre Kajs frokost. Hej Kaj! Hvor er min mad henne? Hej, frokost. Det har jeg altså glemt. Nej, det var da også. Nej, det må du undskylde, Kaj. Det var altså ikke meningen. Det må du altså meget undskylde. Gå ud i byen og køb dig noget mad. Hej, hej Kaj. Hej, hej. Så sidder de rigtigt der og hygger sig og vægter mig, tænker Kaj. Købe mad. Men det kan tro nej. Nu går jeg ind og køber og går for alle penge, ja. Jeg vil gerne bede om en masse slik. Jeg skal have sådan en guldbar derovre. Ja. Jeg vil gerne bede om sådan en. Og så vil jeg gerne bede om for 2 kroner, at de vil nummer 26. Og så vil jeg gerne have for nummer 42, vil jeg gerne have 2 kroner. Hey!
godt, at lidt motion de trænger til det. Jamen, kæden var syg. Åh, lad bare være. Du har spurgt kæden ind i sidrum. Nu troede jeg lige, at jeg var begyndt at forstå mig. Nå, nu kan man lære en igen på scenen, men det skal jeg, der bor jo. Jeg har været til møde. Ja, jeg har faktisk været til møde. Og nu går vi i gang igen, og Susan, det er dig, der skal fortælle om tandpød. Jeg har tidligere fået at vide, at hvis man spiser sukker, så laver bakterierne syre, som giver huller i tænderne. Det fik også fortalt, at plakken løber tandpødsbetændelse og paradentose. Det vil sige, at det gælder om at fjerne plakken og begrænse brugen af sukker. Hvilken første metode er så bedst? Det er svært at sige og kan være forskelligt. Det vigtige er, at tænderne er helt rene, også ved tandkød. Så er det jo et ligegyldigt, hvilken metode man bruger. Det er dog fornuftigt at indøve et bestemt system, når man børster. Så glemmer man ikke noget. Man kan f.eks. starte med at børste tænderne langs med tandkød, på de bagerste tænder, foroven, i den ene side, og så flytte tandbørsten langsomt fremad i munden. Man kan følge efter med tungen, om tænderne føles rare og glatte, eller kigge godt efter i spejlet. Når tænderne føles rent på ydersiden, børstes indersiden og tyggefladen. Hvor er jeg? Har jeg så fundet ud af, hvilken tandpasta, som er bedst at bruge? Det er lige meget. Bare du får en med flur. Man køber jo tandpasta efter reklamerne, som ofte prøver at bilde os ind, at hvis du bruger netop den tandpasta, så er du inde og tilhører de rige og de unge og de smukke. Oh.
blodpropper, fordi de får for meget sukker og for meget fedt. Ja, man kan jo faktisk godt sige, at folk begår en selvmord, fordi de spiser bussert og ryger og drikker for meget. Jeg kendte engang sådan en mand. Skal I bare høre. Det er da værre med dem, der spiser gamle, udhulede franskbrød, overhældt med chokoladeglasur fyldt op med flødeboller. Jeg har da også engang spist meget slik og drukket sodavand i spandevis, mindst 5 om dagen. Lige til så fik jeg at vide, at der i en cola er 14 stykker sukker. Arh mand, det ville have været 70 stykker sukker om dagen, hvis du har fortsat. Godt, du har taget mig det. Det anede jeg ikke. Jeg synes, jeg lavede nogle meget fine gruppearbejder alle sammen. Inden vi går over til afslutningssangen, så mangler vi at høre Tonny fortælle om, hvordan man kommer til tandlægen, når man går ud af
Danmark har vi en lov, der siger, at alle mellem 0 og 18 år har ret til gratis tandpleje. De fleste kommuner har med indrettet tandklinikker og ansat tandplejepersonale på kommunens skoler. Her tilbydes alle former for tandlægebehandling. Almindeligvis indkaldes man først i 2,5 års alderen. Derefter indkaldes man efter behov, det vil sige, at nogen for eksempel har lov til at komme behov for at komme en gang tredje måned, andre gang en gang om året. Det er forskelligt fra person til person. Når man fylder 16, kan man selv vælge, om man vil skifte til privat tandlæge eller blive på en af kommunens tandlæger. Den sidste undersøgelse enten som 16 eller 18 år aftales det, hvornår næste tandlæge eftersøg skal være. Den kommunale tandpleje sender dig en husker, når det er ved at være tid til, at du finder dig en tandlæge og bestiller tid. Og rigtig hjertelig velkommen her til Cirkus Super Duper. I skal nemlig se mange flotte artister lige fra vuggestuebørn, som Jytte hun sagde. Og de første vi skal starte med, de kommer fra vuggestuen Bambi. Og de er altså bare 2-3 år. Nogle rigtig små, søde linedansere. Kommer der fra børnehavens sandkassen nogle mære fyre. Det er nemlig nogle kaniner. De er så søde, kan I tro. Hvad har de over i det vilde vesten? Der har de cowboy og indianer.
Og vi har nemlig hentet en rigtig, rigtig mesterskytte over fra Texas. Og han er løbet så stærkt, så han har fundet sig en indianer, der hedder Lille Løbende Fod. Og han hedder selv Mr. Lee i øjet og hans skønne assistent. Ej, Løbende Fod. Flotte. Og vi skal se, hvad han kan, den mesterskyt. Han kan selvfølgelig skyde, når han er en mesterskyt. Og nu skal I bare se, vi har også to voksne klovne. Og det er Ying og Yang. Og hvad vil du nu gøre? Skal hun nu bindes? Åh, det ser farligt ud. Ja, jeg turer ikke at blive bundet. Turer jeg altså heller ikke. Og derfor så må vi altså bede jer om at være helt fuldstændig musse stille. For det er ret farligt det her. Det ser farligt ud i hvert fald. Tænk, hun tør. Ja, jeg turer altså ikke. Det kan jeg godt sige dig. Det gjorde jeg i hvert fald heller ikke. Ja, stille. Hej! Hej! Hvor han kan! Hold da op, fordi de kommer helt. Yeah! Prøv igen. Nej! Oi. Og så den blå der, flotte. Yeah! Nej, hvor var det flot. Det er flot. Og hun blev ikke engang ramt. Det var sørme heldigt. Det var flot. Må jeg lige se, du er ikke blevet ramt. Nej. Tør du godt det der at være med til det hver eneste gang? Ja. Ikke spor bange? Nej. Det vil jeg altså være, hvis du er mig. Det er helt sikkert. Og ved I hvad, han kan altså også noget andet. Ham der mesterskytten med sin pisk. Han kan bare lige tage sin pisk, og så kan han lige slå igennem aviserne, så de går i stykker. Men der skal man også være helt stille. Og det tør du også godt at holde. Ja. Yeah. Så hold den rigtig væk fra dig. Hvad var det flot, hva'? Han er vel nok sej, ham, hva'? Nu bliver den bare mindre. Nej! En gang til. Og det bliver mindre og mindre. Yeah. Og sådan en lille og så sådan en lille bitte en. Hopla! Hold da, hvor var det lykkeligt! Ja, hvor er flot. Det flot. Det var flot. Mesterskytten lige i øjet, og hans assistent, Lille Løbende Fod. Og vi venter lidt, og så ser vi, hvad det næste er, der kommer. Hvad kan det så være, Jytte? Tror du, det er alle dem derovre fra Tranely? Er de ikke flotte? Ja, og du skal op og stå på den der balance. Hvor du kan. Flot. Ja. Det har I rigtig øvet jer på, det er det, jeg var. I kan godt gå hjem og øve jer alle sammen, hvis I har sådan en der derhjemme. Det er meget flot. Det er ikke så nemt. Det er svært. Det kan jeg godt se. Du behøver skam ikke at holde. Hun kan godt se. Nu skal I bare se. Nu skal vi lige have den her madras væk heroppe fra. Fordi nu kommer der altså noget meget farligt. Så tror jeg, jeg går ud. Tror du? Ja, jeg hvis altså vi ikke. Står helt stille, sker der nok ikke noget. Nå. For ved I hvad? Det er en mand fra de fremmede lande, der hedder Abdullah. Og han kan en ting, han kan en kunst. For han har sådan en kurv med sig. Og han har to dejlige damer med sig også. Og det bliver jo nok spændende, hvad han kan.
Han hedder en slangetæmmer. Dulla, der kom der og sikke nogle dejlige damer. De hedder Violet og Jasmine. Se, hvor smukt han spiller på sin fløjte. Hvad må den nu komme op af kurven? Nej, har I bare lige set. Ser den ikke bare lige farlig ud? Hvad? Jo, den ser farlig ud. Jeg ser ikke nogle store tænder, den har, der hænger ud af munden. Nej, tænk, han tør. Og se, hvor flot pigerne danser. De tør også stå helt lige ved siden af. Og de er bare så yndige, de piger. Se, nu kommer den helt derhen, den slange. Nej. Og han kan sørge mig. Jeg bliver bange. Nej, det er farligt. Jeg turer ikke, hvis det var mig. Turer du vel, Else? Nej, ja, jeg skal også helt derhen i hjørnet. Du skal ikke komme hen til mig. Nej, for søren da. Se, nej, nu tager han tør mig på den. Hold da op, og han tør tage den rundt om halsen. Var det ikke flot? Kan vi give dem en hånd? Altså nej. Ej, hvor var det flot. Er de ikke seje at se på? Ej, nogle muskler de har. Hold da op. I kan godt vise musklerne rigtigt. Ja, det er rigtigt. Der skal være orden i gelederne. Det vil jeg også nok sige. Vi rykker dem lige, så der kan blive bedre plads til dig. Sådan. Hvad siger I så? Fem stærke mænd. Og han er Hvor er det flot. Flot. Hvor er de stærke, altså. Det er altså bare flot. Det ser sejt ud, det der. Ej, jeg skal love for, at han bedemmede op. Hold da op. Ja, nej. Og en til. Ej, hvor er de flotte. Bare pas på tæerne, du. Hvad kan de nu? Nej. Hvad står der på den sæk? Der står 200 kilo. Hold da op. Hvor varmende. 200 kilo. Og de svinger den rundt om sig. Og de har ikke engang sved på panden, hva'? Overhovedet ikke. Nej. Hvor er de stærke. Hvad er det, sådan en hest hedder? Kan I huske det? En zebra, ja. Det er det nemlig. Men den hest, den kan noget. Og der er en, den, ham, der har hesten, han hedder Mr. Brown. Goddag, Mr. Max. Jeg tager min zebra med. Den kan noget helt specielt. Den kan regne. Max, hvad er 1 plus 1? Du er ikke rigtig, hva'? Jamen, Max, du er forkert. Prøv igen. Max, hvad er 1 plus 1? Det var godt. Det var sørme flot. Den kunne tælle rigtigt. Ved du hvad? Sådan en zebra, det er ikke bare en jamen, den kommer lige om et øjeblik. Nu skal bare høre, vi snakker lige, mens de henter den, ikke? Sådan en hest, det er. Hvor har du fundet den henne? Ja, eller zebra. Det er jo bare en hest, der har taget nattøj på, er det ikke? Nej. Har den været i fængsel? Hvor, der har de også været nattøj på. Ikke? Det ligner sådan en, der har været i fængsel. De kommer ind her og går ned på gulvet. Der har vi dem. Camilla, Louise, Christian og Tine og Pervin og Karina og Lee, Jesper, Pervin, Meltam og Sille og Daniel. Og så venter vi bare på musikken. Sikke nogle flotte kasketter, de er på, hva? Ja. Yeah. Og hip-hop-bukser. Back is that I'm all that, and I'm always there. One sexy can't perplex me. Now you know who.